Hej alle sammen. Det er blevet tid til en lille anmeldelse af The New Shit Showcase, som foregik på Pumpehuset lørdag den 9. januar. Og jeg vil starte med at sige en lille smule generelt hurtigt om hvert band, fordi der var 6 bands, der spillede, så det kan ikke blive det helt forkromede roman om hvert eneste band, så bliver det alt for langt. Men jeg vil prøve at sige noget stille og roligt om hvert band, og så lidt om hele arrangementet. Og de 6 bands, der spillede, det var Gaia, Cruelty's Heart, så var det bandet Ox, Grusom, Møl og Woes. I den rækkefølge, tror jeg. Så det første band, der spillede, det var som sagt Gaia, og det er sådan et doom metal navn, som jeg har hørt sidste år, også fordi de spillede, det var et gengangerband fra sidste års showcase. Det var fordi der var en aflysning, så kom de med. Og det er som sagt doom, og det er jo hvad man forventer af doom. Det går langsomt, og det går tungt, langt ned i de tungeste dybder. Og hvis man kan lide det, så er det jo fedt. Jeg synes ikke, det er specielt fedt, men jeg synes faktisk, at de spiller okay. Og der er ikke en finger at sætte på det der. Fra arrangørernes side, der har man valgt at sætte dem som det første band. Og det synes jeg var en sjov og faktisk utrolig vellykket beslutning, fordi sidste år husker jeg det som, at stemningen røg lidt i bund, da de spillede, fordi det var simpelthen for langsomt. Så i år, da de fik lov at åbne ballet, så var det en meget fin måde ligesom at komme i gang på en eller anden måde, ikke? Efter dem så gik Cruelty's Heart på, og Cruelty's Heart, det er et pagan metalband, som bruger lidt inspirationer fra noget black. Og jeg synes, de var super, super fede. Jeg havde heller ikke hørt dem, eller dem havde jeg ikke hørt før. Og jeg synes, at det er et friskt tag på pagan metal. Det er ikke en genre, jeg hører helt vildt meget, men jeg hører mere black, som de jo også bliver inspireret lidt af. Og hvis jeg skulle sige noget, så ville jeg synes, at det var fedest, hvis de tog lidt mere i den retning i fremtiden. Men det bestemmer de jo selv. Og jeg synes, at deres forsangers vokal ville passe rigtig godt til at køre lige en lille tak længere over i black. Lydmæssigt havde de nogle problemer. Der var desværre en guitar, der stoppede med at virke, og der var nogle problemer med at høre forsangeren fra tid til anden, men det er jo ikke deres skyld. Efter dem, så var det Ox, der gik på. Og Ox, det er noget meget... det er en sjov avantgardistisk blanding af metal og matematik og sjov lyde. Og jeg synes, at... jeg tror, at arrangørerne kaldte det avantgarde jazz metal, og jeg synes egentlig, at det er lidt synd både for bandet at kalde det jazz, og det er også lidt synd for jazz at kalde Ox for jazz, men dermed ikke sagt, at det ikke var fedt, fordi jeg synes faktisk, at det er et rigtig cool band. Det ligger sådan lidt op af for eksempel den band som Dillinger Escape Plan, som jeg er ret glad for, som jeg ved, at der er mange, der kan have lidt svært ved, fordi det er sgu noget rodet bagl, men hvis man kan lide det, så rammer det et sted rigtig godt, og jeg kunne lide det. Så efter Ox spillede Grusom, så vidt jeg husker, og Grusom, hvis jeg skal prøve at være lidt generelt, så tror jeg virkelig, de viste, hvor skabet skulle stå. Altså, jeg husker det som om, at det var der, publikum var allermest på. Der var så meget gang i den, og man kunne også se på dem, det er nogle lidt ældre gutter, end dem, der ellers spillede, så vidt jeg kunne se. Og de er rigtig dygtige instrumentalister. De spiller rock, og de spiller, hvad kalder man det? Det er sådan lidt psykedelisk stoner rock, men alligevel ret optempo. Og jeg vil sige, lige nu er vi jo også inden, altså musikgenre-mæssigt, i en tid, hvor sådan syre og syre-rock generelt er det psykedeliske, det vender frem, og det tror jeg, at Grusom nyder rigtig godt af. Man kunne høre på dem, at de havde nogle inspirationer i for eksempel The Doors. Man kunne se, forsangeren, han lød nogle gange faktisk ret meget som Jim Morrison, hvilket er en super stor kompliment. Så
det var et sindssygt fedt orkester. Dem vil jeg i hvert fald glæde mig til at høre mere fra. Og efter Grusom, så var det tid til Møl, som også var en voldsom omgang. Og nu skal jeg lige være sikker, var det tid til Møl? Øjeblik. Jeg har en rækkefølge stående hernede. Gaia, Cruelty's Heart, Ox, Grusom, Møl og Woes. Ja, undskyld mig. Det var Møl, og dem havde jeg ikke hørt før. Jeg kunne godt lide dem, men jeg ved, at det var som om, at derfra, hvor jeg stod i hvert fald, det var som om, at folk faldt lidt fra. Og måske er det fordi, at de sætter sig lidt mellem to stole på nogle punkter. Altså det er sådan lidt, det er svært at sætte genre på. Jeg ved faktisk ikke, hvad de selv kalder sig, men der er nogle lidt sjove elementer af, ja, nu skal jeg passe på, fordi hvis jeg siger det med, at der er nogle elementer af hardcore, så det er lidt, altså det er der ikke rigtigt, men der er nogle ting, hvor man måske tænker det lidt alligevel. Som om, at de måske har delt øvelokal med nogle punkbands eller sådan noget, og så vil de gerne lidt spille black. Jeg synes faktisk, at det var fedt, fordi at der også var en masse rod i musikken, som jeg godt kan lide. Men det var måske ikke aftenens stærkeste oplevelse for mit vedkommende. Og så til sidst spillede Woes, som også igen havde noget hardcore over sig, men meget mere udtalt. De havde nogle ret sjove breakdowns. Det var ikke sådan en klassisk metalcore breakdown, hvor man bare står og bokser hul i luften og laver cirkelspark og sådan noget. De havde nogle lidt sådan alternative breakdowns, som var ret grineren, som jeg synes, de slap rigtig godt afsted med. Og man kunne se, at der var virkelig, altså de havde allerede en ret dedikeret fanskare, så det ud til. Der var mange mennesker, der var kommet og holdt en fest til det band, så det var også super, super fedt. Og alt i alt, hvis jeg skal sige noget om arrangementet, det var et fedt arrangement, ligesom det har været de andre år, hvor jeg også har været med. Og jeg synes, at det fungerer godt, at man prøver at blande de her bands genremæssigt, sådan så man ikke holder en temaaften, men at man breder sig ud på alt muligt forskelligt. Og det var fedt at se, hvordan at der var opbakning til alt fra syre-rock til doom, til noget avantgardistisk i gåseøjne jazz, metal, og hele vejen over til core. Altså jeg synes, der var rigtig stor spredning, og rigtig, rigtig stor opbakning blandt publikum. Og det var en kæmpe fest, og godt arrangement, og en god pris. Det kostede kun 90 kroner i døren, 70 kroner i forsalg. Så det er også værd at overveje, om det er det, der skal til, for at folk gider at komme og støtte undergrunden. Men det var i hvert fald, hvad jeg havde at sige om det. Så hej herfra.